Jeg er evolutionsteorien. Jeg er intelligent design. Men hvorfor forklarer vi ikke lige, hvad vi står for? God idé. Som sagt, jeg er evolutionsteorien. Jeg er en velunderbygget og veldokumenteret hjørnesten i moderne biologi. Jeg kan forklare arters udvikling ud fra en mekanisme, der hedder naturlig selektion. Naturlig selektion, siger du? Det forstår jeg ikke helt. Kan du forklare, hvad det går ud på? Det betyder, at de bedst tilpassede organismer også er dem, der får mest levedygtigt afkom. Og derfor også spreder deres gener til de næste generationer. Over flere generationer, mange millioner år, og miljøpåvirkninger og mutationer, kan det faktisk føre til dannelsen af helt nye arter. Så denne selektion sker bare, der er altså ikke noget overordnet mål med den. Det kan man godt sige. Det er en kynisk tanke. Ret skræmmende ligefrem. Jeg synes, min teori, den er meget bedre. En teori inden for biologien, der skulle være bedre end evolutionsteorien, det lyder interessant. Det vil jeg gerne høre. Siger du, du mener, du kan forklare, hvordan arter har udviklet sig, men du kan ikke forklare, hvordan de er opstået. For eksempel så er det helt usandsynligt, at komplekse organer som øjet eller bare dyrearter i det hele taget kan være opstået ved et tilfælde. Derfor må det eneste rigtige og korrekte svar være, at en intelligent designer har en finger med i spillet. Du mener altså Gud? Gud? Nej, hvem snakker om Gud? Det er bare intelligens. Javel, kan du bevise, at denne intelligens eksisterer, eller er eller har været i stand til at designe liv? Kan du måske bevise, at den ikke har været det? Nej, men altså kommer tvivlen mig til gode. Du aner overhovedet ikke, hvad du snakker om. Det skal jeg så. Jeg har nemlig store videnskabsfolk som den religiøse biokemiker Michael Behe, hvor så lægger tale om store dele af de konservative kristne i USA til at støtte mig. Folk som dem kan umuligt være subjektive eller lade deres egne meninger og holdninger og overbevisninger påvirke deres opfattelse af videnskaben. Du derimod har bare en eller anden gammel nisse, Darwin, hedder han vist nok til at støtte dig. Hvad ved du overhovedet om Darwin? Han havde vist nok et sjovt skæg, men det er også rigeligt. Han er rent faktisk en af verdenshistoriens største videnskabsmænd. Kan du måske videnskab, hvor bruger adskillige over sit liv på at underbygge sine teorier og idéer med beviser, indicier og læsevise data og publicere med et stort værk, hvis videnskabelig kvalitet gennem de sidste 150 år er blevet bekræftet af andre forskers eksperimenter og opdagelser. Nej du, flygtigt dragende, trosmotiverede konklusioner derimod, det er hvad der driver videnskaben frem. Jeg synes, at din teori lyder som religion. Min teori er et videnskabeligt alternativ til evolutionsteorien. Nej, og nu skal jeg sige dig hvorfor. Har du nogensinde hørt om deduktion, induktion og falsifikation? Induktion siger man noget. Har det noget med komfur at gøre? Det har du tydeligvis ikke. Men lad mig forklare. Deduktion handler om at drage logiske konklusioner. Det er ikke logisk, at en overnaturlig intelligent design har skabt alt liv på jorden. Det rejser nemlig spørgsmål som, hvem designede designeren, og hvorfor findes der overhovedet uddøde arter? Vil det sige, at de er mindre intelligent designet end de nulevende arter? Og hvis det intelligens skal gradbøjes, er det så hurtigt intelligent? Hvorfor har man egentlig aldrig observeret denne designer? Det er fordi han er usynlig. Din teori den står og falder på, om man kan observere og dermed bevise denne designers eksistens. Du sagde selv, at han er usynlig. Det vil sige, at man hverken kan bekræfte eller afkræfte hans eksistens. Det vil sige, at din teori ikke kan falsificeres, og det vil sige, at den er uvidenskabelig. Og det endnu et søm i din kiste, det er sandsynlighed. Du siger, det er usandsynligt, at komplekse arter og organer kan være opstået gennem evolution, men er det måske mere sandsynligt, at en overnaturlig, intelligent designer har skabt dem? Og måske er man nødt til at spørge sig selv, er det overhovedet nødvendigt at inkludere en designer for at forklare liv, arter og organers opståen? Vi er nået langt med evolutionsteorien. Den har blandt andet givet os forståelse af f.eks. bakterier, og dermed også vacciner, som faktisk redder millioner af menneskeliv verden over. Du og dine tilhængere har ikke kunnet komme med én eneste god logisk grund til, at intelligent design skulle være mere videnskabelig end evolutionsteorien. Ikke engang ligeværdig. Hvad har du at sige til det? Gud styrer!